Vi står her på AU Viborg i vores intensivstald, hvor vi har de fistulerede køer. Jeg vil gerne fortælle omkring et projekt, som handler om staldfodring med frisk græs. Projektet er støttet af Mælkeafgiftsfonden. Det, der er formålet med projektet, det er at undersøge, hvad proteinværdien af det friske græs er i sammenligning med græsset, når det har været ensileret først. Baggrunden for projektet, det er, at der er en del landmænd, som er begyndt at bruge den her teknik, hvor man fodrer med frisk græs på stald. Det er især økologiske landmænd, der er begyndt at gøre det. Og den oplevelse, at landmændene har, det er, at de kan faktisk klare sig med at fodre med lidt mindre protein, når de bruger frisk græs fra marken af, i sammenligning med at fodre med ensilage. Og det er så det, vi prøver på at undersøge, hvad det er, der egentlig er grunden til, at man kan nøjes med mindre protein, når man bruger foder med frisk græs på stald. I sammenligning med det, der sker ude hos landmændene på gårdene, så er det her jo et noget mere kontrolleret opstilling, vi har, og fodring af køerne. Og som vi kan se her, så har vi her en enkelt ko, der får tildelt det friske græs i krybben, og kraftfoder i en separat krybbe her, så vi har det hver for sig. Og her har vi så den ene af vores behandlinger, hvor vi har en ren frisk græs, som der bliver fodret med. Det her, det er forskellige slags rejgræsser, der er i den her græsblanding her. Det sammenligner vi så med en ensilagebehandling, som vi næste ko her har. Og her kan vi så se, at for det første kan vi jo se, at det er en græsensilage, og vi kan jo så se, at det fylder betydeligt mindre den mængde græsensilage, de får tildelt i forhold til det friske græs, selvom det egentlig er den samme mængde tørstof, at køerne får tildelt og også optager. Den sidste behandling, vi har i forsøget, den har vi herover ved den ko her. Det er også en frisk græs, men her er det så en kløvergræs, som køerne får tildelt. Og der kan man jo tydeligt se her, at vi har kløveren, en hvid kløver, sammen med rejgræssen, som vi så ved den første ko i forsøget. Vi står over på Foulumgård, som er en del af Aarhus Universitet Forskningscenter Foulum, eller det som vi kalder AU Viborg. Herover der har vi i 2022 udlagt en mark til vores fodringsforsøg, hvor vi har en kløvergræs og vi har en ren græs. Og herover der har vi så udlagt en blanding 35, som er en kløverrig kløvergræs, og tilsvarende har vi så lavet nogle parceller, hvor vi kun har ren græs. For hver af de to typer af græs har vi udlagt 3 blokke, så vi inden for en uge høster en blok, der er 3 uger gammel, og ugen efter hopper vi så videre til en næste blok, der også er 3 uger gammel. Det vi ser her, det er så en blanding 35, hvor vi har hvidkløver i og en del rejgræs. Og blandingen her kan man se, at der er en 30-40% kløver i. Jamen her der sidder vi så i græsmarken, som er den samme rejgræs, som vi finder op i kløvergræsmarken. Så det er en rejgræserne, der stammer fra en blanding 35, hvor der så selvfølgelig ikke er noget kløver i. Når vi høster græsset til at fodre køerne med, så bruger vi en vogn, man kalder en maxigræsser. Og ideen med den vogn, det er, at den er meget skånsom ved græsset, når den høster det, så at det er så helt som muligt græsset. Og grunden til, at det er vigtigt, at det er fordi, så er holdbarheden af græsset inde i stalden, den er meget længere, så græsset ikke bliver dårligt i løbet af det døgns tid, som at det ligger og bliver fodret op i stalden.
Nu er vi så kommet ned i foderladen, hvor fodret til køerne bliver vejet ud og gjort klar. Her kommer vognen så ind og læsser det friske græs af. Når det er læsset af, så bliver der taget en prøve af det friske græs, og som vi bruger til at måle tørstofindholdet i, for at kunne udveje den korrekte mængde foder til køerne. Det bruger vi en hurtig metode til at bestemme, hvad tørstofprocenten er i det friske græs. Det er en NIR-scanner, som vi har her i øjet, som man så kører græsset hen over, hvor den så måler, hvad tørstofindholdet er i det friske græs. Når så den tørstofprocent er blevet brugt til at regne ud, hvor mange kilo foder af det friske græs køerne så skal have hver dag, så bliver de kasser så efterfølgende kørt ned i stalden til køerne, hvor de bliver tippet af i truget til hver enkelt ko. Det, der er vores hypotese i forsøget, det er, at grunden til, at køerne får mere ud af proteinet, når græsset bliver tildelt frisk, det er, at proteinet ikke har været eller har en bedre kvalitet i det friske græs, end når det har været ensileret først. Og derfor så er det så det, vi undersøger, hvad er egentlig den proteinværdi, at køerne de får ud af det friske græs i sammenligning med ensilagen. Vi undersøger også, hvor meget metan køerne de udleder på de her forskellige behandlinger, hvor at når vi så efterfølgende sætter køerne i respirationskammer, hvor der bliver målt udledning af metan og kuldioxid på præcis de samme fodringer her.